Starcraft med Victor, som hedder Rufus. Ja, det er for meget lang tid siden, jeg lavede det. Og vi skal simpelthen spille mod sådan nogle totalt psykopater. De her, der hedder Panda, det kommer op imod. Og sådan noget, mand. De ligger nok hernede omkring. Det er pænt nederen. Den ene er der blevet 29, 26 tror jeg faktisk det var. Og de spiller begge to Protoss, så der er lidt en udfordring. Men jeg tror bare, at jeg skal skynde mig, og i stedet for at blokere og fokusere så meget på at blokere, så tror jeg bare, at jeg skal skynde mig at få der er også kun én vej herop, det er måske egentlig en fordel. Jeg tror bare, jeg skal skynde mig at få nogle airdrops klar, så jeg kan droppe dem lige direkte ned i jeres base. Skynde dig, Peter, og få lavet sådan noget defense, det der hyggelige noget, du altid laver. Ja, men jeg skal nok prøve. Jeg skal nok skynde mig rigtig meget. Jeg skal skynde mig så meget, jeg kan. In the rear with the gear. Yes, CV ready. Så jeg expander lige om lidt til second base. Ja. God idé. Fordi jeg spiller også ikke jo. Så jeg lærer det. Men altså, godt. Sådan der. Først okay, jeg sætter lidt sporting på først, fordi det er fisk nok helst der. Ja, det synes jeg også, du skulle. Ja, så det gør jeg også. Jeg har lige en CV, der går ned og scouter. Okay. Jeg kigger lige på det, hvad det er, de har, så... Ja. Kom nu, 300, mand. Go. Men jeg bliver nødt til at holde min SCV-strøm rimelig... Og jeg skal skynde mig at have Vespien egentlig, fordi at hvis jeg skal lave airdrops, så kræver det med i værk. Så nu kører jeg... Nu skal jeg til at... Nu er jeg næsten allerede spændt. Gluk! De er hurtige, mand. De bruger double forge. Shit. Okay, det er godt nok, du fandt ud af. Så ved vi allerede, hvad vi skal til at holde på. Ja, den går i gang, eller den combat! Hvor der bare rundt, mand. Det er godt nok. Sådan, så skal vi bare have birth queen. Vi skal bare have birth queen. Nå, så har vi sgu ikke det var noget. I undskyld. Nu kom den op på 90 igen. Det var dejligt. Jeg havde lige sådan 25. Jeg stiller mig bare ind for at dø i deres base, fordi ellers finder de ud af, hvor vores base er. Så det er sådan lidt... Ja, vi skal ikke... Nej, det er nemlig det. Og det ved de da godt, hvor vores base den er henne, tror jeg. Ikke sådan, ikke fuldt. Altså, de har jo selvfølgelig en idé om det, men... Jeg mener ikke... Nej, du har ikke Heart of the Swarm. Men så er det lige meget, fordi så ved de, hvor vores base er. Men i Heart of the Swarm mener jeg, at det er lige... Altså, hvis det er en map, hvor der er 4 placeringer, så kan du spawn på lige, hvad det skal være for nogle af dem. Det er meget randomized, hvilket også gør det lidt nemmere. Eller lidt svært for folk at finde op og sådan noget shit. Fuck, jeg er i supply depot block. Eller supply block. Så nu laver jeg bare drones. Og så skal vi lige have lavet 3 overlords. Men jeg har blokket af allerede. Og så skal jeg snart expande igen. Jeg har blokket af allerede. Lige om lidt expander, Peter. Ja, men det gør du bare. Jeg skal nok åbne for det. Ja. Godt nok. Hvad er det, de laver, de der? Hvad snakker du om? Hvad laver de? Hvad mener du? Jamen, de handicappede, de tror, de kan komme ned et eller andet sted, mand. Det kan de slet ikke. Så nu skal jeg så guide det hele vejen udenom. Okay, jeg skal lige ud, Peter. Nå, det kan jeg godt, tror jeg. Fuck, de er dumme, mand. De tror, de kan komme ned over det hele. Hvad sker der? Kæft, de er dumme, de der små drones, mand. Nå, okay, Peter, jeg bliver nødt til at get out. Ja, jeg har gået. Ja, good. Nå, det er selvfølgelig, de tror selvfølgelig, de kommer ud der, fordi der er ikke andre måder at komme ud på. Godt nok, jeg skal snart ud igen, Peter. Ja, det kommer. Du siger mig til, så skal jeg nok ud. Jeg har det på hotkey. Jeg kan bare trykke 1, og så R, og så... Vi skal sgu da lige have nogen til at samle Vespil hver gang. Hvad er det? Så Vespil, tak. Ja. Så. Kør! Gå nu ud for helvede!
Ja. Jeg var bare lidt drunk. Gå nu ud, faggot. Ja, man skal nok gå ud, Peter. Jeg skal nok gå ud. Og så den er i gang med at lave en burst queen. Så tror jeg lige, vi skal expand. Igen. Ja, jeg bliver nødt til, altså det er taktikken. Det bliver jeg nødt til at gøre, jeg er ked af det. Nå, det gør ikke noget, men altså bare, det går måske lige lovligt stærkt. Hvis det virker for dig, gør det. Nej, jeg ved sgu ikke, altså jeg vil gerne lige have roachfallen først. Så gør jeg sgu det i dag, ikke? Og så skal jeg bare begynde at lave nogle flat roams og sådan nogle ting. Og så laver vi 2 overlords der. Jeg kan godt aldrig at skulle sige sådan, hvor nogen siger 20 mand i øjeblikket, hvis det hader jeg, hvad den gør, fordi så skal jeg bare sidde og vente 20 år for, eller ikke 20 år, men så skal jeg bare sidde og vente til at få over det der, til jeg overhovedet kan begynde at lave, og det kan jeg sgu ikke. Altså sådan noget fanskabs. Jeg tror faktisk, jeg tror vi er for langsomme, Victor. Tror du det er for langsomt? Jeg tror vi er for langsomme. Ja, det tror jeg nemlig også. Derfor så skal jeg jeg tror vi taber den her binder. No hate. Det tror jeg sgu også, det er jo nogle fucking psykopater vi er med, så det... Altså, det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved, vel? Nej. Det kan vi jo ikke. Skal du ud? Ja tak. Men det der er, det er den base, hvor jeg udbygger herhen. Så der er hold nu kæft, giv mig nu bare nogle vestpinde for fuck's sake, din lille CB-luser. Det gider jeg ikke, det der pis. Det gør jeg virkelig ikke. Jeg magter det ikke. Godt nok. Nu begynder jeg at lave roaches her. Og jeg ved godt, det er fucking sent af det der, men jeg bliver nødt til lige at gøre det der først, ikke? Så skynd dig nu bare for fuck's sake. ja, det er det jeg gør. Og så laver jeg også vi skal virkelig have nogle gode airdrops, hvis jeg skal tage det her. Hvad skal du hvad? Jeg skal virkelig lave nogle gode airdrops, hvis vi skal tage det her game. Du kan få lige control over mine, fordi at det vil jeg gerne have, hvis du lige kan attack, uden at sige mig, hvad det er for noget, du skal. Nej, mere overlords, jeg vidste bare. Jeg hader det, man. Jeg hader mig ikke. Fucking lave nogen, man. Okay, jeg sætter Marauder ind i bunkerne, fordi det bliver nødt til, når det er cirkelspiller. Fordi de er gode mod stalkersne. Nu render mine... Nu kommer det til at gå meget langsomt, det her. Men jeg har lige mine roaches hernede. Ja, det er mig, der satte dem der, så det ved jeg sgu godt, du har. Ja, okay. Jeg skal lige ud med min lille ting wing her. Ja, du kan bare gå ud, kan du? Yes, I will go out now. Og så... Fuck i helvede, Victor, dit creep! Hvad? Ja, det har spredtet så meget, så jeg ikke kan bygge dig. Dør dit creep, eller hvad? Nej, jeg siger, dit creep er fucked, fordi det har spredt sig for meget, så jeg ikke kan bygge dig. Jeg skal nok lige fjerne den der tumor. Du kan bare tage... Nej, lad være med at fjerne den. Lad være med at fjerne den. Du har brug for det lort. Okay, så nu laver jeg lige nogle flere coaches, og så skal jeg lave nogle flere overlords. Add-on complete. Well, butter my biscuit. Så... det er lige ved at... Så nu laver jeg lærer, fordi at det er fandme sent, jeg har lavet læring. Men Hvad fanden? De havde fandme en bedrager herinde. De havde en overseer, vi ikke har set. fuck man, noget lort. En overseer, hvordan kan de det? Ja, det er hvad det hedder. Nej, ikke overseer, slutter en af de der fucking ting, de har. Det er en fucking ting. Det hedder det ikke en overseer. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Ah, fordi overseer, det er jo for helvede circuit. De er jo så Hvad proser. fanden det hedder? De der fucking usynlige små ting, der er fucking irriterende. Fucking Ja, de der usynlige bæks, jeg hader dem fandme også. Fucking supply log, man. Øj.
Additional supply depots. Hold nu kæft med de der additional supply depots. Jeg er ved at lave dem, mand. Øj, det er også jeg er gået i op. Jamen så yes, nu har jeg lavet. Så nu er jeg over ved Burrow, jeg er over ved Tugging Claws. Og jeg og ved den anden, så jeg kan okay. Så den skal snart ud, Peter. Ja, vi skal. Upgrade complete. Ej, helt ærligt, mand. Sådan 6 år nu, jeg er ligeglad. Additional supply. Hold kæft, men jeg har godt god økonomi. Kører noget. Hvis du gerne vil have noget minerals eller sådan noget, så kommer der. Så send dog noget, mand. Send det der værd. Jeg requester det, jeg skal bruge. Okay. Sådan der. Og jeg har desværre ikke nok vestpil. Jeg har næsten ikke noget vestpil, Peter. Men jeg sender så sender jeg lige store vestpil. Hov, nej. Kommer jeg til at request 2 vestpil? Du kommer til at request 20 minerals. Det er fail. Det er mig i måsen at kalde mig Lennart. Altså. Fuck, jeg hader supply block. Sådan, nu har jeg helt lortet med Tugging Claws og alting. Så hvad det laver du her? Jeg er ved at lave supply drop, eller drop til det her. Så jeg sender nogle folk ind i deres base, lige under deres, lige inde ved deres base, ja. Og så dropper jeg dem ned, så de tager deres base. Okay, og nu laver jeg hydraulisk kabel, fordi jeg skal bare have en lille smule hydraulisk. Ja. I hvert fald. God idé. Egentlig helst skal man egentlig nok køre hydraulisk, ellers så skal man i hvert fald tage meget hurtigt. Så ved du Peter, jeg går ned og weekend op nu med noget roach. God idé. Husk ikke at tage alt med ned, og så, fordi så står vi tilbage uden. Ja, men det gør jeg heller ikke. Jeg tager kun den her op på min hovedbase. Jeg har også nogle nede ved min second base. Og lige om lidt har de også Burrow, så det er ret fedt. Mineral field depleted. Vent lige for mig, vent med at gå ind, vent med at gå ind. Bliv stående derude, fordi så mens du går ind, så tager jeg dem bagfra. Og du skal også ind på den anden side, Victor. Du kan komme ind på den anden side? Ja, der er ikke en rampe derovre, du skal ind på den anden side. Okay, så du tager dem bagfra, eller hvad? Ja, jeg kommer heroverfra. Så du der står pejleren her. Fuck, ja, bare nak den. Nu kommer de, Peter. Shit. Godt, du afleder. Fuck, der er mange stalkers, Peter. Shit, vi døde ved dem, men vi er færdige mennesker. Så jeg kæft, hvor er der mange stalkers. Jeg er weak, når det her pis. Ja, bare gå på dem, Nej, de er på mig, mand. De er på min her. Jeg er allerede død, Peter. Lige var jeg fisk og kæft som render. Åh, ja. Carriers! Ja, det ved jeg også. Fucking luder. Jeg er erfaren. De har allerede snuppet en af mine baser nu, og de kommer fra den anden bane, tror jeg. GG, siger han. Ja, han siger bare GG, det får han bare lov til. Han kan bare komme, kan han. Jeg har fucking defenses, der siger spot 2. Så kom der, fucker! Så kom der, fucker, bøve, mand. Så kom der op og så tag vores hovedbase, hvis det er du tror, du kan. Jeg laver en oversee nu, fordi det har jeg altså lyst til. Shit, de kommer op, Peter, de kommer op! Jeg har set dem. Okay. Nu tager de også min anden base. Fuck, det er lort, man. Fuck! Ej, nej! Au!
nogle små luder. Luder. Fede luder, mener. Vi dør nu. Ja, vi er færdige nu.